klassiker, der var ude over, men der var ikke noget specielt. Men jeg snakkede med Bo, han havde en mulig figur. Det var vi bare heldige. Thank you.
Ja,
tickets. Jeg ved ikke, om det er sagt, at det er sagt, at det er sagt, at det er sagt.
der heldig, at en af kineserne til den der middagstid der overgang. Det er jo ikke. Det er jo bare det.